Ja, altså man kan jo selvfølgelig, som vi to lige har gjort, diskutere, om det var dit første officielle, eller om det var dit tredje mål for OB, du scorede mod Hobro her i weekenden. Det lader vi ligge lige nu. Men det her mål i hvert fald, du scorede mod Hobro, det må have givet dig noget selvtillid, eller hvordan har det påvirket din uge her til træning i Odal? Jo, det er da klart, at når man scorer mål, så bliver man da gladere, og det løfter da humøret en del. Men altså, jeg synes mere, det var sejren og holdets indsats som helhed, der var bedst. Altså, vi spiller en fremragende kamp, og det er egentlig ligegyldigt, at Hobro får en mands minut. Altså, vi er bedst over alle 90 minutter. Så det har været en dejlig uge indtil videre, hvor humøret har været højt, og alle har været glade. Hvordan ser du egentlig din egen rolle? Du blev egentlig købt som, kan man sige, kom til OB som højre bak, og så har du spillet i midtbane, og så egentlig ind i front og scorer så også mål nu her. Hvordan ser du egentlig selv og din egen rolle i truppen? Jamen det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg bliver kastet lidt rundt lige i øjeblikket, men altså, jeg kan jo heldigvis spille en del pladser, og jeg befinder mig også godt som angriber, så det passer mig fint i øjeblikket, men altså, jeg spiller, hvor Ove han vil have, jeg skal spille, og så gør jeg det bedste, jeg kan. Det er vel også et plus at have den altid? Jamen det er det. Det kan både være et plus, og det kan også være et minus. Altså, det er jo lidt ærgerligt, at man ikke har en plads, som man er foretrukket til. Men på den anden side, så er det også godt, at man kan blive rykket rundt på holdet og hjælpe til, når der mangler noget. Som du siger, så har I fået selvtillid og kan mærke det på truppen, at den her sejr den lettet. Hvordan rider vi så videre på bølgen, og hvordan undgår vi så at, kan man sige, falde ned et hul igen mod Sønderjyske, og så fortsætte den der tendens opad? Jo, men det er klart, at nu skal vi have set noget video på Sønderjyske og have fundet ud af, hvad det er, at de gør. Hvad de gør så godt. Vi havde rimelig godt styr på Hobro, fordi vi var fokuseret på det, de er gode til og farlige på, så det skal vi også gøre mod Sønderjyske. Og så skal vi selvfølgelig holde fast i det gode spil, vi leverede i søndags. Altså, der var virkelig flow i det, og vi havde virkelig fundet melodien og den måde, som Ove han gerne ville spille på. Altså, der var rigtig, rigtig mange af de ting, vi har løbet og arbejdet på træningsbanen, der kom med ud på kampbanen i søndags, så det var super positivt, og det skal vi have med.